Hej. Jeg står herude ved Risskov Skov. Klokken den er 10 minutter over midnat. Og det jeg skal i gang med, det er det der hedder The Slender Challenge. Hvor jeg har min computer og min mus med. Og så skal jeg finde et sted ude i den dunkle skov her, hvor jeg skal tage et spil slender. Og jeg har lige haft min ven Mikkel her med til indgangen, der har hjulpet mig med at bære nogle ting, men han må desværre forlade mig nu, fordi at reglerne er, at man skal være alene. Så jeg må desværre skilles fra Mikkel nu, og så må jeg selv håndtere kameraarbejdet, og så håber vi, at jeg ikke dør fuldstændig af skræk. Så, yes. Okay. Skal jeg lygte til at virke her. Okay. Nu er jeg så ude i skoven. Alene. Og jeg prøver at holde nogle positive tanker i gang her. Og jeg har taget en lygte med mig her. Den lyser ikke så meget op på kameraet, kan jeg se. Man kan se. Og 3. Og 3 mere. Og noget. Det er skovbund, jeg er ude i her. Og det virker da egentlig som et meget ideelt sted at tage et spil slender. Fuck man, jeg kan ikke se en skid. Jeg må lige få lagt det her kamera ned. Okay. Okay, jeg ved ikke om I kan se noget, men der er faktisk ret vådt lige der hvor jeg har sat mig. Og I kan høre, der er ikke en lyd herude. Ikke i miles omkreds. Og nu tror jeg ikke I kan se en skid på kameraet. Men I kan se, det var faktisk noget værre mudder jeg fik sat mig i her. Men lad os komme i gang med slender. Eller jeg ved snart ikke helt. Jeg ved egentlig ikke, om jeg er ved at få lidt kolde fødder omkring det her. For jeg kan høre lyde over det hele. Og jeg overvejer lidt at gå hjem faktisk. For jeg er måske egentlig ikke så modig, som jeg troede, jeg var. Nej, fuck det. Nu er jeg her. Nu skal der spille slender. Kan vi så godt få det overstået. Øj, der var lyde overalt. Det er kamera lidt. Sådan der. Jeg synes godt nok, alle lys er for kraftige lige nu. Men lad os se. Lad os få fundet min computer frem her. Jeg skal godt slukke lygten lidt. Alright. Nu er vi ved at være klar til The Slender Challenge. Jeg fandt så godt nok ud af, at Slender faktisk slet ikke er udgivet til Mac. Men det lykkedes mig at få sådan en hacket version, eller hvad fuck man kalder det. Men jeg har faktisk ikke testet, om den virker. Det må måske være rimelig smart at gøre først. Ja. Ja, nu spiller vi, så ser vi, hvad der sker. Hvor fuck blev min lygte nu af? Nu blev skærmen jo helt sort. Og nu starter Slender. Parsec Production.
Okay, here we go. Et spil Slender ude i den mørke skov. Okay, det her det skal bare overstå så hurtigt som muligt, fordi jeg har det faktisk virkelig skidt lige nu. Det var faktisk ikke noget, jeg anbefaler folk at gøre det her. Jeg hører bare lyde overalt. Det er nok bare små dyr, der hopper rundt over det hele. Og så har jeg ordentligt købet hovedtelefoner på. Skal vi prøve at starte Slender op igen her? Nej, hop, nu kom det sgu af sig selv. Vent. Jeg skal lige have min mus også. Jeg ved ikke, om I kan se mig godt nok. Det håber jeg kan. Men ellers så må I bære over med mig, for der er altså ikke specielt meget lys herude. Jeg skal lige have musen i her. Ej, nu faldt mit lys ned. Det går skide godt, det her. Okay, så har musen sat det. Og musemåtte. Okay. Jeg tror lige, jeg tager den ene her af. Bare lige så jeg kan høre, hvis der kommer nogen. Hvis der ikke er nogen til at snige sig op på mig. Okay. Lad os starte. Der har vi logo. Parsec Production. Okay. Så er vi i gang. Slender Challenge. Jeg ved ikke, måske skulle jeg slukke mit lys herude. Jeg er bange for bare at tiltrække nogen. Altså mit lys i virkeligheden. Okay. Der er tre han efter mig. Nå nej, han kommer vist ikke før man har taget den første note. Så. Nu er vi i gang. Første note er taget. Skulle jeg være heldig, hvis der var en mere her? Det håber jeg, det var der sidst jeg spillede. Yes. Mange tak. Mange tak. Det går faktisk allerede okay. Men jeg har det virkelig skidt med at sidde herude. Jeg vil faktisk gerne have det overstået. Overvej lidt bare at løbe hen og dø. Og så jeg kan komme hjem. Her. Okay. Nej, der er huset. Jeg skulle have taget huset først. Ellers så kan jeg bare følge efter mig ind. Fuck. Nej, fuck. Hvad gør man? Jeg skal bare hurtigt ind. Hurtigt ud. Sagde hun også i går. Ha. Prøv bare at holde humøret højt. Shit, er der en note der? Ja. Men hvad står der? No. Ja, det er faktisk nogenlunde sådan, jeg har det lige nu. Den seddel, den beskriver faktisk min mentale tilstand helt fint. Den beskriver faktisk min mentale tilstand yderst fornuftigt. Nej, jeg kan høre lyde ude i rigtig skov nu. Nej. Det er bare dyr, Josh. Det er bare en mus. Hvorimod her, der er der nogle olietanker. Og det virker der ærligt totalt. Der er en seddel. Can't run. Nej, men jeg kan satan ned med prøve. Han må sgu da snart. Jeg har ikke set ham endnu.
Ej, var der mange lyde ude i sådan en skov her. Jeg har slet ikke set ham endnu. Kom nu. Ny seddel. Oh shit, jeg tror han var der. Så. Holy fuck. Nej, dem der må der altså ikke komme for mange af. De der små chok. Please sig, der er en seddel herinde. Please sig, der er en motherfucking seddel herinde. Nej, det tror jeg ikke engang, der er. Det tror jeg sgu ikke engang, der er. Holy lord. Mit hjerte banker fucking stærkt lige nu. Og jeg kan bare høre lyd overalt. Min fantasi, den går bare mental lige nu. Mental. Okay. Jeg ved ikke, jeg er stadig ikke helt sikker på, om jeg har set Slender. Men han skal jo nok være her et eller andet sted. En seddel. Hvad nummer seddel er det? 5. Jeg klarede det faktisk ret godt. Og nu var der en gren, der knækkede i skoven. Den skov, jeg sidder i. Det har jeg det egentlig stramt med. For satan da. Jeg vil gerne blive færdig nu. Okay, jeg slukker lige min lygte i virkeligheden her. Bare lige hurtigt. Bange for at tiltrække lidt for meget opmærksomhed. Nej, det er mest op der. Er det huset igen? Nej, det er et nyt sted. Yes. En seddel mere. Man. Slender, keep up. Det er jo easy peasy det her. Nej, nu kommer der myg. Fuck, der var han. Er han hurtig? Hurtig løb. Crap. Holy shit. Holy shit, nej. Shit, jeg troede lige mit flashlight var nødt til at få strøm. Nej, der er det igen. Fuck. Hey, det er sidste seddel. Ja. Nej, det kan du ikke mene. Nej, der er for mange lyde nu. Hvor fuck er den sidste seddel? Kunne det ikke bare have været færdig nu? Nej, der er han. Kunne man være så heldig? Det er den sidste seddel. Jeg vandt. Hvad fuck sker der så nu? Nej, jeg skal ikke klare noget mere, skal jeg? Er det ikke bare det, man skal? The fuck? Må du bare kunne pakke sig. Jeg har ikke lyst til at råbe for højt, for jeg er bange for, at der er nogen derude, der hører mig. Og jeg er på vej tilbage til Mikkel. Hvis jeg ellers skal huske, hvor fuck jeg kom fra. For der er ikke meget andet end skov her. Jeg snublede over noget. Det var svært at holde både lys og kamera på samme tid. Okay, jeg er nu ude genforenet med Mikkel, hvilket er rimelig dejligt. Det var ret. Jeg havde faktisk ikke regnet med, at det ville være så slemt, men det var faktisk ret grænseoverskridende. Jeg klarede det også i første forsøg endda, så jeg tror godt, vi kan kalde den en challenge completed. Jeg var ret bange. Faktisk. Jeg var virkelig bange. Over and out.